Apple. Panzergesichtet, aufpassen! Gleich bin ich noch hier. Ah, den Tank. Was ist der Weg? A sentry kit is available near your location. Oh. Very nice. Dann mit der Fick aus der Schwickerle. Die Schwickerle. Wo mit der Fick aus? Nee, der ist nicht. Vor allem mit der Fick aus. Der hätte ja gar keinen Unterberger. Man werden. Skyder jeg den bare afsted, og så ja. Jeg er optimistisk snart lige at gå i gang med. Det er godt, man skal tage en anden. Det har været helt særligt, ja. Og det har jeg slet ikke råd til. Okay, det er sådan en. Kan vi det? Du har sprunget løsning, ja. Ja, det er det. Den her hit indicator. Ah, nu står det jo. Det her. Velkommen til at streame Assface. What the fuck. Assface.
Hvad skal jeg gøre med dem? Kill them. Er der noget, der er foretrækker en anden her? We have lost objective Charlie. Fred will see. Let's go, dude. Den skulle være rød.
Oh, hier ist er ja leer. Take an objective Duff. Ja, det kan jeg godt se. Det faktisk en stor fordel. Hvorfor er der ikke flere kugler, det lort der? Ja, du har helt ret. Jeg kan sagtens se de fordele der. What? Nå, jeg ryger da bare lige ned til fjenden. Det er en på min stream, der siger, at han lige, du kan ændre nogle farver på sigtekornene. Så du bedre kan, så du bedre kan se sigtekornene. Ja, ja, men det er også den, siger. Jeg skal levele lidt op før jeg er på vej på B. Årh, knap. Hvad du lukker nu? Det skal du ikke. Det gør den her. Taken objective Charlie. Okay. Yeah.
lost objective apples. Field of view. Ja, men det har jeg jo. We are losing objective Duff. Søren til. Bare den her. Er size. Siger vi bare det der, har du opgivet mig? Er det det, der sker? Er det det, der sker, MF? Men jeg kan godt se, at det er stor forskel. Meget cool. Nå, bo, skal jeg komme og redde dig her? Nu er det godt nok lyst. Hold da. Size, ja. Hvor meget lys, når det regner med. Jamen for satan. Ja. Hvor er de henne, de der? Hvor er du henne på? Der går nok i gang. Du kommer lige der. Eller hvor fanden er vi henne? Der var langt der. Ja. Det er nemlig lige sådan der. Jeg kan lige blive for glad her. Er du med på A eller på?
Det er sgu nice. Der er mange ting. Det er jo hovedet på 5, det her. Ej, der kommer han. Øj. Run, for satan, run. Sektionssoldat! Skal der ikke skide herop? Det er bare på... Hvor fanden var han der? Er der på D eller hvad? Er der på E? Ej, det er også helt... Ja. Den skyder bare op i vejret og... Og ikke lige sådan der. Det er kraftigt med ordene der. Det må jeg sgu sige. Mindre nu. Vandt du? Det er derfor, at jeg ikke kan se på minimap, simpelthen. Okay, men jeg skal lige ud og ryge.